Så har vi lavet et samarbejde med Tomorella Danmark og Powerbait. Det kommer til at betyde for jer i fremtiden, at der kommer til at ske lidt mere på vores Facebook-gruppe om Powerbait. Det kommer til at betyde, at vi har lidt mere med Powerbait i vores videoer. På vores videokanal vil vi diskutere Powerbait. Hvornår bruger vi det? Hvorfor nogle former kan vi lide? Hvorfor nogle farver er de forskellige søer? Hvorfor nogle farver er de forskellige årstider? Store bait, små bait, ja. Alt hvad der har med, vi kan komme i tanke om, der kan have indflydelse på vores fiskeri, når vi snakker Powerbait. Det er for eksempel de nye farver, bronze, sølv og guld. Der er også kommet en, der er sort og gul. Der er kommet honeyworm til nye farver, som vi også vil ud og prøve. Der er lidt nogle nye farver her også, og nogle gamle farver, som kunne spænde ud. Vi vil fortælle lidt om, hvordan man kan gøre sit fiskeri hurtigere og nemmere. Vi har fundet lidt nogle spændende ting på hylderne, som vi også vil ud og prøve at teste af. En af dem er for eksempel de her sjove pellets, som ligner utrolig meget rigtige pellets. Udsnækningen af bait. Ja, formning af bait. Det var min guldøjede killer her til foråret, når de kommer i søerne igen. Til min vinterfiskeri nogle stærke farver. Jeg håber, I vil følge med, og at vi ses i det nye år.